to gode dommer. Det er godt at være. Hva? Jeg har ikke stået følge. Det er faktisk bedre at være i en stående på en lille jolde. Kæmpe følge og bare ligge der. 2 minutter, ja. Minder om... Nej, kører bare lidt ned. Prøv at køre lidt ned af. Fordi vi ligger over linjen nu her. Så får det komme ned fra en op. Hvis de ligger inde, hvis det nu var, så kunne de ligge en linje nede, og så kunne de bare lukke os over, så kan vi ikke komme ned, så skal vi... Okay. Så derfor vil vi gerne en lille smule under, men det er ikke så fint. Når vi gør det, så bommer vi. Ja, vi bummer rundt her om lidt. Hvad sagde han? Lad os prøve at komme over. En bum? Ja, det er fint. Vi har det. Der er bommen. Bare skær op. Skær op. Op med linjen. Der er battle! Tid, Søren. Vi har 1 minut. Lad os komme derhen af. Ja, bare sejle hen af. Bare hjem med pukken her. Det er super. Hold, ja, lidt mere. Med nu. Prøv at slække storen. Jeg har 50 sekunder. Ja, vi skal derhen af. Det er fint. Bare lidt mere hjem med storsejl. Ja. Bare hjem med pukken også. Bare helt hjem med. Det skal fint. 40 sekunder. Vi er klar til at komme op på kanten. Det er 30 sekunder. Slæk storsejl. Fint ud. 20. Eller 14, 13, 12, 11, 10. Ja, kør. 7, 6, 5, 4, 3. Op, helt op. Ja, kom nu sådan. Tryk. Det er fint. Og fald lidt. Der, hold. Lidt længere ned. Ja, hold fast. Kan du få den længere hjem? Er I klar på at vende måske? Klar på det? Ja. Hvad gør vi? Prøv lige at vente lidt. Det kan jeg. Ja, vi bliver herovre. Sådan der. Rigtig godt. Okay, jeg er klar til at vende her om lidt. Der er vendet. Ja, bare kom rundt. Lidt op med låget her. Og så op på kanten og sidde foran. Kan den komme længere hjem, den punkt der? Jeg kan ikke lige se. Godt. Ud af hænge nu, det kommer. Ja, det er fint. Det er super. Ud af hænge. Ja, det er godt. Og så klar på at slække storsejl. Slække storsejl en lille Prøv smule. lige det her. Ej, det er fint. Det er fint, det er godt. Kom. Ja. Kom så. Ud af hænge nu. Vi holder her. Kør på. Vi svinger dem til at vende herovre lidt. Det er fint. Det er lidt mere. Det kan jeg ikke se. Rigtig fint her. Kør bare på. Du kan godt gå højere, kan du ikke det? Ja, det er faktisk lidt. Ja, så lidt lød. Jeg faldt lidt.
Jeg har en båd, I er klar til at vende her om lidt, ikke? Super, den der. Eller går vi bagom? Bare gå bagom den der, gå bagom den der. Det er fint, bare kør på, kør på, kør på. Op på kanten og sid igen. Nej, bare kør. Højt. Nå. Eller falder den her vind? Ja, eller den starter. Der kommer bare en kæmpe rummer lige om lidt, nemlig. Hvad siger du? Der kommer en kæmpe rummer lige om lidt. Det er ind her. Nej, hold den. Eller undskyld, jo, vend her, undskyld, vend her. Klar. Tror jeg nok. Så hiver vi den her. Fuck det, det går bare hurtigt. Nej, det var ikke særlig godt det her. Nå, fuck det, vi kører. Nej, kom. Ja, hold den her. Ah, det var pisse også. Nå. Ja, lige ret. Lort. Nå, det er ikke noget. Fint nok, vi kører. Op på kanten og så igen. Ja. Kom igen. Ja, vi tager den. Nej, bare lidt. Ja, men du sejler også næsten halv den her. Nej, vent lidt. Du kan godt gå højere nu. Jo. Vent lidt. Hold den her. Du kan næsten ikke holde her. Er I klar til at vende? Ja. Bare kom her. Kom, slæk. Og hunde. Og ret op. Så bare gå efter mærket nu. Bommen ud med det samme. Kom, træk den helt ud. Og så slæk på den også. Stille og roligt. Skær den anden vej. Pas på. Undskyld. Ja. Rolig. Sådan. Godt. Undskyld. Det er op. Sådan. Godt. Hvor skal vi hen? Vi behøver ikke lave butterfly nu her, det kan vi ikke. Nej, bare kom herned igen. Og så hiv hjem i fuggen. Hiv hjem i fuggen. I den anden side. Men vinden er drejet i forhold til. Men det kan ikke helt vise sig. Ja, det så vi godt. Det var godt, der ikke skete noget. Hold den der, det er fint der. Så skal du lige smule højere nu. Du skal hen til de der mærker derovre. Ja. Der er fyrbord med. Ja, det kan vi ikke lige sige nu. Det er fint her. Er det vindspring ud der? Ja, jamen nej, men det er både og. Det kan godt være, at banen ligger en lille smule skævere, eller ja, altid lige. Det vi gjorde sidst her. Ja, men der kan ske en masse ting. Aldrig nogensinde sige, det var det vi gjorde sidst, fordi det kan sagtens være ændret til næste gang.
Altid lige kigge op, hvor fanden kommer vinden frem, og falder ned af alle de ting her. Prøv at stikke en lille smule mere på storen. Og så bare stille og roligt nu her. Ej, storsejl. Storsejl, tryk. Ja, det er fint her, det er fint her. Så bare ned i turen. Når vi kommer derned, så spidser vi op og kryber ud. Så der skal vi ikke gå ud. Jeg kan godt mærke, vi tager. Men jo, vi tager, hvad hedder det, bagbordmærke dernede. Fordi ellers skal vi ligge og slås med dem hernede. De skal en før os, så har vi kun ham derude at slås med. Laver vi en bumpning bag om svæst på et tidspunkt. Nej. Det bliver bare herovre. Prøv at slække helt ud igen. Vi kan godt lave butterfly lige om lidt måske. Butterfly, kom. Skal vi lave en butterfly? Og du sætter op med ryggen til bunden. Der vil egentlig gerne have nogle flier hernede. Ja. Jeg er ikke sikker, at I kan lave den, men I kan prøve. Prøv. Det er altid værd. Lige fald lidt. Hold den der. Super. Jeg vil meget gerne have, at du bliver hernede. Fordi kommer der et vindspring lige pludselig, så er det ikke så fedt, hvis bommen den bare lige bummer. Ja. Prøv at hive lidt hjem i fuggen der. I bagbordside. Ja. Så er det lidt nemmere at holde den ude nemlig. Bare smide et ben på. Ja, tak. Det er det samme med fart. Det er fint. Ud der. Ja, det er rigtig fint, folk. Sådan. Skal vi lige op og se, om vi kan forholde os. Kæft, det er noget. Sådan. Nå, men nu vil de op og slås her, hva'? Og nu holder vi lige den kurs her. Det er rigtig godt, det der. Søren, hvad tager du på en båd? Det er fint, vi tager den her, vi er ved. Styrebordsbøj, ikke? Jeg skal lige lidt den der. Jeg skal lige. Det er fint, bare hold den her. Hvad skal lige. Vi kan ikke butterfly med, vi skal lige have butterfly over, ja. Pas! Nej, det er fint, det er fint, det må de gerne. Du kan godt gå bag om den her. Ja, det er fint. Vi kan bare lige røre på den. Det kan godt være, at du kan lave butterfly igen nu her. Der kommer lige lidt. Nej, det kan du ikke, Du er hjemme i styrbordssiden, hjemme i fuggen. Fuggen hjemme i styrbordssiden. Fuggen hjemme i styrbordssiden. Nej, du kan ikke nu. Hiv hjem. Det er fint. Hold der. Lidt hjemme i storsejl. Bare ned og sidde i båden igen. Jeg tror, fordi jeg godt vil stoppe her. Skal følge med herovre. Når vi kommer rundt om, så spidser vi. Det gør vi lidt i forvejen. Og det vil sige, klar til at give ind på. Skal vi se, at vi kan få overlagt her nu. Og holde den på her. Vi er nødt til at skære lidt, vi skal op her. Den kan ud til os, det er ikke dansk sammen. Har vi overlagt? Nu har vi. Har vi ikke det? Nu har vi. Overlap! Overlap! Plads med bolden! Rolig. Prøv fald en smule, fald lidt mere. Vi ser, om vi kan presse lidt væk, så vi kan få noget plads her. Er I klar til at hive meget hjem? Er I klar til at hive meget hjem og komme op og hænge? Ja, jamen det har de fået. Rolig. Hold den. Så klar? 3, 2, 1. Kom, skær. Op, hiv hjem, og så op og hæng, folkens. Op og hæng, kom! Ud over kanten. Og så lad være med ting på de andre. Bare kør så lidt. De andre stød den her. Ikke lige det. Jeg er bare på den ind til bremser. Rigtig fint her, folk. Stille og roligt. Og så bare fokus på tingene, så kører det. Roligt. Der er langt vej igen. Ud og hæng, kom! Det er rigtig fint. Stille og roligt. Kører fint her. Ud og hæng, lidt mere. Slæk lidt i storsejl. Kom, slæk lidt i storsejl. Fald. Ja. Fint, hold den der. Fald med nu. Ja, der. Lidt hjemme i store, eller fald en lille smule. Og fald lidt i stedet for. Ja, det er meget for det. Ej, er vi klar til at vende her? Eller hvad? Ja, kom, vend. Er I klar? Kom. Bare vend. Kom.
med løjegang, og så ud og hæk. Hold. Bare op. Ja. Rolig. Bare op på kanten, så skal du ordne det deroppe. Derfra bag. Det er fint. Bare ud og hæng, og så tager du bare den blå med det ud. Eller på ind i kassen. Kom fokus på, så er det højt. Så må I højre nu. Mere, kom højre. Din ting, det står og blaffer du. Ja, lidt mere nu. Der. Hvis det er, så bare hold 100 eller mere. Så tager I din gas i stedet for at sige det. Kan vi ikke lige få løjgangen lidt hjem? Godt, så gør vi lige det. I stedet for, fordi det er bare 100% fokus. Ja, kan I få store sig en lille smule længere hjem måske? Bare hiv, ja. Nej, bare ikke få den, bare kom ud op på kanten igen. Stille og roligt. Super. Det er sjovt, de følger os, hva'? Ja, det er meget heldigt. Der kommer lidt pust her, der kommer mere pust. Men det kan være, vi vinder i pustet. Nu må vi lige bare lige se klar på det. Så bare lige styre. Lige arbejde lidt. Ja. Lidt højere nu. Fuck op. Så kommer vi i rummer her. Hold den der. Og så lidt ned igen. Kan du mærke det? Så sidder man lige hele tiden og følger de der tryk der. Så kommer en lille smule, falder en lille smule igen. Ja, så kommer tryk her. Ja, det er svært nu. Den skal vi lige gå over. Hvad gør det? Det finder vi ud af. Vi vender nok lige om lidt. Jeg er klar til at vende. Hold op. Bare hjem med en der, ja. Super. Godt på højre nu. Ja, det er lige sådan. Prøv at hive mere hjem i storsejlen. Og så er vi klar til at slække, når det tryk der kommer. Så er det noget prop ud over. Ja. Så kommer vi tryk her om 30 meter. Hold kæft, den kunne vi ikke forstå, den der. Så er vi klar til det. Ej, det er simpelthen. Hold nu. Det er en lille smule lavere, ja, det er fint. Lidt lavere igen. Ja, lidt lavere. Kom lidt lavere. Og så er jeg klar til at vende. Jeg er klar til at... 10, 3, nu! Ud af hæng! Kom! Ud af hæng! Kører vi! Kom så! Er I klar til at vende her? Er I klar til at vende? Klar at vende! Vender! Hjem med den, kom! Ja, rolig. Bare lad den være. Godt. Og så lige noget højere. Ej, den skal lige... Ind med den, kom! Hjælp! Tag den med op på kanten op, hvis der. Godt, gå højere. Prøv lige at se hullet. Ned lige hullet, ned bag til. Yes. Er vi klar til at slække lige om lidt? Skal vi lige have fundet ud af det? Ja, det er fint. Vi har mærket lige herovre. Vi bomber nu her. Nej, vi gør ikke. Det kan Det tror jeg, vi gør. hvis du bare falder ned, og så ser vi lige, hvor vi lander henne på lenser. Og så kigger du bare lige op og ser, hvor fanden er vinden egentlig henne. Bare slæk her. Ja, bare slæk. Bare slæk helt ud med det. Og fald. Få dine gaster til at hjælpe med det så. Ja, det sker ikke. Bare kom længere ned nu. Kig op. Længere ned nu. Ja, bare kom. Kig op. Du kan se, det er stadig ikke engang platten nu. Du kan sagtens komme længere.
sikker, om vi kan lave en butterfly egentlig. Prøv at lave en butterfly. Det kan sgu noget. Hvis du prøver igen, så Ja, men det er ikke sikkert, vi kan. Ja. Prøv. Skal vi sætte os op? Der kommer lige en båd dernede, så skal vi lige derfra. Der foran. Bare skær lidt. Jeg vil gerne have, at du ikke sidder der. Fordi hvis der kommer en vinddrejning, og bommen den bare bummer, så flyver du altså den der vej. En halv hastighed. Det er fint. Vi har også vind bagfra. Og så kigger du ja, det er rigtigt over den side der, fordi så presser den automatisk på frem. Den er lige fremme. Ellers så spørger du bare en gaster. Hvor er vi henne i forhold til linjen? Hvor er vi henne i forhold til linjen? Og så kigger de lige ned og så ser. Jeg tror, vi er midt. Vi er cirka midt i, ja. Ja, det er fint. Så cirka midt i rammer vi nu her, så det er fint. Og så er det egentlig bare fokus på at holde butterfly nogenlunde. Lige kigge op, hvor fanden kommer vinden fra. Du skal ikke gøre noget. Du skal ikke gøre noget. Så skal du i hvert fald lige kigge op og se, hvor fanden kommer vinden fra. Fordi så kan det være, at vinden er begyndt at gå over, sådan, så vi skærer i stedet for. Og så skal hvis vinden går derover i stedet for, så skal vi have fortsat over, fordi så kan vi ikke have butterfly mere, fordi så kommer vinden godt ind bagfra. Det er kun, når vi har vind lige ind bagfra, at vi kan have butterfly. Hvis nu begynder vi at køre en lille smule overhøjde her. Hvad? Nå, vi laver lige en 360'er. Ja, det er fint nok. Ja, det er fint nok. Kom herned, vi sejler for hurtigt. Og så bare hjem med fukken. Så laver vi lige en hurtig vending her, kom. Bare rundt med roret, kom. Og så bare hjem med fukken. Nej, det er fint, bare kør. Hjem med fukken over i styrbordsside, højre side. Yep, ja. Yep. Slæk storsejl, helt ud. Slæk storsejl, helt. Slæk. Nej, fuck den der, slæk storsejl, ja. Og så fald. Slæk fukken også. Hey, slæk fukken. Slæk, ja. Og så bummer vi lige her igen. Det er vi nødt til. Vi skal lige bumme en gang, fordi ellers har vi ikke været hele vejen rundt. Ja, det er fint. Og så bare ligesom før, uden butterfly, hvis vi kan det. Frem med... Og så frem med den der, ja. Hjælp lige med skødet. Ja. Og så. Det kan vi ikke lige. Prøv lige. Kom ned. Pas på. Luk hovedet. Ja. Vi bummer lige. Så skal vi lige... Nej, det er fint nok. Bare kom ned. Så skal vi... ja. Hjem med storsejl. Prøv at kigge op, hvor vinden kommer fra nu her. Den kommer fra siden af. Hjem med fug. Hiv. Ja. Slæk en lille smule i storsejl. Lidt mere. Nej, det er fint der. Hold der med fuggen, det er fint. Der kom en venstre. Ja, det gjorde nemlig. Det er derfor, jeg mener, hvis vi sidder deroppe, så bummer den bare. Ja, det er klart. Ja. Kan vi køre efter? Gå tæt på nu? Det mærker dig til. Bare hold den her, det er fint nok. Vi ved ikke noget, det er den første mærke. Nej, vi har bare dem derude, vi skal ind før. Det er sådan set det eneste. Det sidste runde, ikke? Jo, vi skal bare ned i mål. Kan vi gøre noget? Nej, det gør noget lige nu. Prøv at slække en lille smule storsejl. Ja, det er sådan en meter eller 5 eller sådan noget. Kommer lige trykken her. Hold den der, ja. Prøv at hive lidt hjem i fuggen. Den er der. Det er fint. Prøv at slække lidt i... ja, det er jo forbi os, det tryk, der ligger derovre. Slæk mere i storsejl, Slæk mere nu. Prøv lige trykke storsejl ud. Ej, det er fint, bare hold den der. Så prøv at skære en lille smule. Jeg ved ikke, om det hjælper en skid. Ja, den vej der, ja. Ja, kom. Med nu. Og så prøv at hive lidt hjem i storsejl samtidig med. Hold den der. Den her, ja. Med hjem i storsejl. Mere hjem, kom. Hjem med fuggen også. Hold storen der. Ja, det er fint. Ja, men prøv lige fald igen. Måske prøv lige fald. Ja. Hold den der. Yes, der. Mere nu. Ja, men det er fint nok. Bare kom. Prøv at falde lidt mere. Fald mere. Og hold den. Der. Yes!
at det der folk. Det var fandme tæt.